Her står jeg ved indgangsdøren til en Penta, og her har vi vores Penta dørmarkise, som vi har sat på her. Og det gør, dørmarkisen gør, at når vi nu har indgangen til vores Penta-telt her, vi går ind ud af, jamen så dørmarkisen her, den giver jo faktisk en rigtig fin overdækning ind foran døren her. Så hvis det regner eller blæser lidt andet, jamen så har man kan man gå tørskoet ind her i sit Penta-telt. Dørmarkisen monterer simpelthen bare med en ekstra stang, man monterer hen under udhængen, og så et par stænger ud her, og så har vi to hjørner og et midterkryds, som lige går igennem her, og så skal den bare lige monteres med et par pløkker hernede i siden. Så en Penta dørmarkise, det er simpelthen næsten et must, når du har dit Penta-telt, fordi så har du mulighed for at lave den her overdækkede indgang her. Så Penta dørmarkise, et super tilkøb til jeres Penta-telt.